Hej derude. Jeg vil gerne vise mit setup, når jeg er ude og spille Airsoft/Hardball. Start med mit gevær. Det her er en Classic Army skyder, som er langt fra standard. Lad os tage de ydre ting først. Vi har et Magpul AFG her, nogle rail covers her og sådan noget der. Har vi et Red Dot, åbent sigte. Ikke rigtig noget mærke, sådan billig kinesisk noget. Kolbe, standard, har jeg fået malet dens navn på. Mit geværs navn, som er The King Cobra. Og så har jeg fået, jeg har bare lige hurtigt tapet batteri fast her, fordi at det andet jeg plejer at sætte ind i, kan jeg ikke finde. Og det var den, der var tættest på. Og jeg har selv sat sådan en lille rem ting i. Så har jeg fået et Magpul Miad grip sat på her. Så har jeg en Retro Arms trigger, og så har jeg en Voltor trigger guard. Og lige nu har jeg det standard magasin, som jeg kom med geværet i. Fordi de andre jeg har her, har jeg lidt problemer med, at kuglerne kommer ordentligt nok op, så de kan skyde sådan. Der er problemer med dem, skal lige fikset. Så er det til de interne del. Her er det, hvor det bliver lidt svært, og der trækker jeg altså en ledtråd, der er telefonen. Der er noget skrevet op. Forskellige ting, jeg har i den. Jeg lige finde to lytter. Der. Gearbox. Inde i gearboxen har jeg et SOS 14-tands stålstempel. Jeg har et stempelhoved af aluminium fra Ultimate. Jeg har en SOS M90 4E. Jeg har Advanced Electric Trigger Unit fra Gate A, som hedder Gate Titan. MOSFET. Der har jeg motor, som er en Action Army Infinity 40.000 R. Cylinder er udskiftet, cylinderhoved er udskiftet, nozzle er standard, den er sat til Dean Sticks. Så kører vi videre til hop-up og løb, som I kan se der har jeg et Provind hop-up i. Og kammer, så har jeg garter, 70 grader hop-up gummi, PPS 603 løb i. Og det er simpelthen det, og det giver en forfærdelig god trigger-respons i. Jeg har også en Ultimate Gearbox skal i, kan jeg lige skynde mig at sige. Det giver en trigger-respons, der siger cirka sådan her. Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, om der er nok kugler til at gå fuld auto i. Magasinet kan ikke få mere, så lyder det sådan. Jeg prøver lige at skyde uden. Så. Og I skal tænke på, den er rooflocked. Det betyder, at den skyder helt nøjagtigt halvt så hurtigt, som den kan. Og det kan jeg gøre via det triggersystem, der er sat i hernede. Så det kan skyde dobbelt så hurtigt, som den gør nu. Men jeg tænker, det er måske så godt for gearne, fordi de er standard. De er Classic Army gear i. Når vi så er gået forbi den, så går vi videre. Jeg lægger lige den herover. Går videre til min handsker, som er nogle Mechanics Wear M-par eller sådan noget der. Ja, jeg kan ikke huske, hvad de hedder. Som jeg købte til billige penge. Som jeg så har cuttet fingrene af på, fordi de sad ikke ordentligt. Og sådan der. Og så har vi min trøje, som er en 101 ink combat shirt med nogle forskellige patches på. Så yes. Og så har vi det danske flag, og her har vi Holstebro Airsoft Forening, som er den bane jeg spiller ude på, som er rigtig god. Prøv at udspille den. Den er lidt stor, lidt mudret, men det er det værd. Det er det danske flag. Og den er i ATAK FGG eller sådan noget der, FFG eller FFG. Ja. Og det samme med bukserne, det er også M100 eller 101 ink eller sådan noget der. Med knæpuder og sådan noget der i. Så har vi min vest, som er en JPC. Jeg kan ikke huske, hvad mærket er, fordi jeg købte den brugt. Altså, nybrugt. Købt, men ikke, ja. Så har vi en, det der fuck hvad den hedder. Taiwan Gun, Dead Rack, Pull ting, som egentlig er meget rart. Men jeg bruger den ikke rigtig så meget, fordi på den bane jeg spiller på, der, hvad det nu hedder, der holder den bare hånden op. Så har jeg 3 magasiner her, og så har jeg så jeg kan sætte 3 magasiner her bagved, men det gør jeg ikke, fordi det er en anden historie. Som er D-Boys, Midcaps,
Så jeg købte også over Taiwan Gun med sådan en, man kan tage fat i. Og så har jeg også dem her elastiske magasinholder, som jeg også købte over Taiwan Gun. Og så har vi mit bælte, som er et ganske normalt bælte, som man vil finde inde i sådan et målebælte. Som, ja, jeg havde ikke det andet, det var bare en, jeg fik af en kammerat. Så den har sat en dump pouch i, som er, det er ikke det samme. Jeg tror det er bare ATAK eller sådan noget der. Det er det ATAK FG eller sådan noget der. Så går vi herover, så har jeg et Strike Industries hylster til High Cap, TM High Cap 5,1. Og jeg har min TM High Cap 5,1 her. Og den er en lille smule custom. Jeg har fået malet slæden sort. Normalt var den sølv. Jeg har fået finpoleret rammen, fordi den maling, der var der på originalen, begyndte at falde af. Det vil man også se lidt af heroppe af. Så har den fået Maple Leaf Ike i, en 9-ball hop-up gummi, og det er det. Og den skyder nogenlunde sådan her i koldt vejr. Har nogle problemer med den, men den skyder fint nok, når den lige gider. Den er gammel og slidt, og jeg har brugt den i næsten 2 år. Men ja. Så har jeg mine sko, som er nogle billige, Bilka-sko, som jeg har stoppet til med sådan noget isoleringsnåde, så de bliver vandtætte og sådan noget der. Virker fint, lidt smule små, men det, jeg tror, når 200 kroner de koster, så er det helt fint. Overvej at købe nogle nye en anden gang. Men ja. Og så senere med mit gevær, så kommer der også en video af, hvor jeg er ude at skyde derude. Og jeg skal sige, den lygte her, det er fordi jeg gider ikke ud at betale 4-5, måske 700 kroner for en lygte. Så jeg tog en billig lygte, satte den på et PIQ-boks, montage noget, og stripte den bare fast. Og det var simpelthen det. Det er hvad jeg får det meste løber med, når jeg er ude at skyde. Og så har jeg også nogle, jeg glemte at sige min hjelm. Så har jeg også, der er det en billig hjelm, som jeg købte på Rodes. Det var faktisk ikke billig igen med. Det var som jeg ikke husker hedder. Det var en original sort, men jeg har malet en grøn med brune striber. Og så har jeg nogle briller, som jeg fik til 25 kroner nede i Halshuset. Men ja, jeg tror jeg fik det hele ind nu. Undskyld, der er nogle ting jeg glemte i vejen. Hvis der er, så laver jeg en anden video. Og fuck dig, fugl. Jeg ved ikke mere for den. Og det var det. Vi ses i næste video, jeg laver. Jeg ved ikke, hvad den er om lige nu. Det er fuldstændig random.